Hvor kommer ideen fra til kulturmødet? Herfra. Altså, den kommer jo, fordi jeg ser et behov for at have et kulturelt topmøde, hvor kunst og kultur kommer på dagsordenen på et noget højere niveau end den daglige kulturdebat. Og når jeg ser et behov for det, så er det fordi, så er det en del af noget meget større. Kunst og kultur er vigtigt for alle mennesker, og dermed for samfundet. Og selvom man måske ikke lige ved det, så går alle mennesker, tror jeg, og tumler med nogle grundlæggende svar. Hvor kommer vi fra, og hvor skal vi hen, og hvor er vi lige nu, og så videre. Og bevidst eller ubevidst, så tror jeg, man går og rumler med det der. Og der kan kunst og kultur give nogle svar. Det kan religion også, det kan politik også. Men kunst og kultur kan give nogle svar. Og det er derfor, der er behov for. Alle mennesker har behov for kunst og kultur. Og derfor bliver vi også nødt til for at udvikle den del af livet og tale om det indimellem på højere niveau, end vi sådan lige kan gøre til daglig i bussen og i avisen. Men hvad mangler i den danske kulturdebat, siden at der er behov for et kulturmøde? Ja, der mangler mange ting. For det første mangler der seriøsitet, synes jeg. Altså, jeg synes, det tit er sådan noget, der koncentrerer sig om skandaler og sådan nogle ting. Og så mangler der, mener jeg, ægte folkelighed. Altså, og inddragelse af det, man kalder almindelige mennesker. Almindelige mennesker deltager ikke i kulturdebatten for alvor. Det er anmeldere, forfattere og så videre, der kører det der, og det synes jeg er synd. Og her kan vi jo lave et ægte demokratiprojekt, hvor folk kan være med til både at stille dagsorden og være med til at diskutere de her emner, som vi synes er vigtige.